en ganske blæsende og om ikke smuk efterårsdag på kirkegården i den gode anledning af, at året er ved at gå på held. Og så var det passende måske at dele nogle refleksioner om de 4 sidste ting, som er værd at reflektere over. Og nu hvor årets pilgrimsfærd er ved at være slut, og det nye år er ved at komme. Og de 4 sidste ting er jo død, dom, himmel og helvede, som desværre aldrig rigtigt bliver udlagt fra pulpituret særlig mange steder længere, af årsager man kan tænke over. Så ikke desto mindre herfra, så er det relevant at sige, okay, hvorfor er det så relevant at tænke over de 4 sidste ting? Det er det, fordi at død, dom, himmel og helvede er noget, som vi alle sammen skal forholde os til på et eller andet tidspunkt. Og så er det så tankevækkende, hvorfor er det så relevant nu? Det er det, fordi at fra den 1. til den 8. november er der fuldt aflad for de sjæle, som bedes for på kirkegårdene, hvor de ligger, så frem man bare går ind på kirkegården og beder for den pågældende sjæl. Man behøver ikke engang at bede en fuld rosenkrans. Man kan bare gå ind og bede en eneste bøn for den pågældende sjæl, der er i skærsilden, har modtaget sakramenterne, og som lige nu, mens vi taler og lytter, bliver renset for sine veniale synder. Fra den 1. til den 8. november kommer den pågældende sjæl ud af skærsilden og kommer op til Gud og ser ham, så frem der bedes for ham. Den lidende kirke, og som kan blive den sejrende kirke i himlen, eller personen kan komme i himlen, så frem der bedes vedkommende. Så det er jo jordens nemmeste indsats at lægge. Det er lige til højrebenet. Det er lige til højrebenet. Det er nok den vigtigste tid på året, hvor der er så mange åndelige frugter at hente, fordi hvis en pågældende sjæl kommer i himlen, kan vedkommende bede for os på jorden. Den vigtigste del af kirken, den største del af kirken, er ikke på jorden, den er i himlen, og den er også i skærsilden i purgatorium. I andre lande, for eksempel i Polen, der er der jo tusinder, hvis ikke mange tusinder, 10.000, hvis ikke millioner af mennesker, der hvert eneste år tager på kirkegårdene og beder for de afdøde, at de kan komme i himlen og bede for os på jorden. Så jo mere vi beder til dem i skærsilden, jo mere kan de komme i himlen, jo mere kan de bede for os til Gud, jo mere noget kan vi måske få på jorden, og så er vi inde i en rigtig, rigtig god spiral. Det kræver selvfølgelig bare, at der er nogen, der beder for de arme sjæle i skærsilden. Så der er kun, altså det handler bare om at komme afsted. Der er kun gode ting at vinde ved det her. Der er intet at tabe. Og alligevel så er der, kan man jo undre sig over, hvorfor er der så få, der hvert eneste år beder for de afdøde. Og prøv at tænke over igen, de sidste 40-50 år siden den nye pinse kom, siden koncilet, hvor få der bliver bedt for hvert eneste år. Det er jo til at blive helt ked af at tænke på. Så opfordringen herfra, det er, kom nu bare afsted. Men jeg kan ikke, jeg har ikke tid, og det regner, og det er koldt. Jamen prøv at komme nu bare afsted. Der er så mange nådegaver at vinde ved det, så mange frugter, så mange sjæle at frelse. Nu er de jo frelst, når de er i skærsilden, så det er ikke der, den er. Men der er så mange sjæle, der kan forsones med Gud, og som kommer os og kommer kirken til gavn, hvis bare vi vil komme afsted. Og det behøver ikke at være lang tid, det er bare 2 minutter. Det er ind og ud på en kirkegård, og det behøver ikke engang at være en katolsk kirkegård. Det kan også sagtens være en Luthers, der kan også sagtens være gudsfrygtige lutheranere, som i god tro ikke vidste bedre, og som også er skærsilden, men som også kan komme op til Gud. Så hvad er det, vi venter på? Se nu bare at komme afsted for pokker. Om ikke for sjælenes skyld, så er det mindst for Guds skyld. Vil vi ikke blive glade for, når vi engang skulle dø, når vi engang ligger på vores dødsleje og modtager de sidste riter af vores børn og børnebørn bedre for os, så vi kan komme ud af skærsilden og kan komme op og se Gud? Vil vi ikke blive taknemmelige for det? Det tror vi vil. Min hånd ryster af kulde, så jeg skifter den lige. Hvor mange har de sidste, hvad ved jeg, mange år bedt for Wisław Buri,
som også var højt elsket af sin familie, som forhåbentlig er i himlen nu. Og for Inge Dusgaard, og for Martha, og alle de andre sjæle, som venter og beder og tryller og håber på, at vi kommer på kirkegården, og beder for dem, at de kan komme hjem til Gud og bo hos ham, og herliggøre ham, og synge og bede til ham i tid af alenhed fra nu af. Se nu bare komme afsted på den kirkegård, og det kan kun gå for langsomt. Lovet være Jesus Kristus, nu er jeg i evigheden. Amen.